Og nu er det blevet tid til en YouTube-video igen. Og vi skal lave med noget ræs. Ja. Vi kører nok omkring 200 km i timen. Banen. Ja, så holder også. Den der vej, der kører de. Der kommer de fra. Den der vej. Den der vej, der kører de væk. Der kører de sådan rundt om. Ja, det bliver garanteret en succes. Vi venter lige til bilerne kommer. Hvis I kan vente så længe, så vil vi blive rigtig glade. Og de kommer ikke nu i hvert fald. Så kommer der en. Ja, der kommer der. Nu kommer de. Det er rigtig hurtigt nu. Kan I se, hvordan de er? Michael Markusen. De drejer. Der kan se biler. Ronny Bremer. Det lammer helt vildt. Det er første gang, vi laver en... Siger det bare, I skal holde med nummer 10 og nummer 18. Det er Ronny Bremer og Michael Markusen. I må meget gerne skrue helt op. Kevin Magnussen er desværre over i USA. Jan Magnussen hedder han. Ja, Jan Magnussen er over i USA. Bil, den lammer ikke så meget, men den lammer rigtig. Det var det. Så i det. Det tager omkring 3 timer eller sådan noget. Så er der ikke så meget mere at sige. Hej, op igen. Nej.